Laser X. Det bedste lasertagspil i verden. Slut dig til det røde hold, det blå eller lige den farve, der passer dig. Revolution Blasteren har hurtig ladning og en rækkevidde på 90 meter. Med de helt nye Micro Blasters 60 meters rækkevidde og indbygget modtager, kan du hurtigt starte spil blaster mod blaster. Ekstra blaster sælges enkeltvis. Den originale og ultimative Laser X.